Hey YouTube, goddag. I dag. Hvad skal vi? Jo, vi skal gudjøme godt nok lige ned til Aarhus. Og hvad skal vi der? Vi skal lave en livestream for Galaxies kanal. Og hvem er det sammen med? Det er mig, og det er Svante. Og vi kører faktisk lige om snart. Jeg skal lige have pakket tingene i bilen, som altid. Den er sjældent præpakket, for ellers så ved I jo ikke, hvad filen der skal ske. Jeg har nogle ting stående her. Har den her, den skal jeg have med dernede. Og så har jeg den kasse, der står herovre. Kan I se den? Den røde. Så det er faktisk kun det, jeg skal have med. Så det er ikke voldsomt meget, der skal pakkes ned. Pointen er jo, at det skal pakkes. Og så har jeg selvfølgelig også min taske, den skal jeg også have med. Jeg skal også have min taske med, jo. Alt er, som det plejer at være. Mig, og så ud i automobus. Og så ned over. Når vi har gjort det, så ved vi jo udmærket godt. Vi skal ud og køre, for jeg har den der i øret. Det er sådan et dejligt tegn for jer at vide. Nå, så skal vi ud og køre igen nu. Han laver heller aldrig andet end at køre ham der på en eller anden. Det gør han faktisk. Han laver faktisk andet end at køre. Jeg spiser også en gang imellem. Ja, det gør jeg faktisk. Hvad gør jeg mere? Udover at spise, så sover jeg også. Og udover det, ja, hvad djævlen gør, så gør jeg ikke så meget mere, tror jeg. Og jeg fester også en gang imellem. Vi havde jo noget, der hedder vejfest her i weekenden. Så var der folk forbi min bolig, og det var meget hyggesomt. Men pointen er, at jeg skal bære det hele op på en gang, da vi ligesom er nede i ghettoen. Down in the ghetto. Så jeg ved ikke lige helt, hvor meget jeg skal, og hvordan jeg skal slippe det op. Men op, det skal det jo i hvert fald. Det skal op til Svante. Derfor så pakker jeg så meget. Det burde man måske ikke nødvendigvis gøre. Men hellere have for meget med, end at have for lidt med. Og så stå og tænke, ej, den kunne jeg så godt bruge, den der. Og så ikke have den. Så det gider vi ikke. Så mangler vi faktisk kun en røde kasse, så vi kører klar. Så det gik jo pænt stærkt. Jeg vil efterlade jer her, og så siger vi ses dernede. Okay. Hyggsom. Hej så. For jeg skal bruge begge hænder på den der kasse, der så har jeg bare de rører ud over det hele. Det er du, ikke? Kapsel, kom her. Den er på vej. Jeg ved ikke. Jeg er lige landet. Pænt goddag, og velkommen til. Vi er nu i Gellerup, og det var fedt, for der bor Svante nemlig. Så lad os lige komme herom. Svante, han bor som sagt her i Gellerup. Men vi skal have de her ting med op. Det her så ting, vi prøver på nu her. Hvor nemt det bliver, det er der ingen ved. Det finder vi ud af. Ja, det ved jeg ikke, hvordan vi lige kommer til at slæbe det hele her, men op det skal jeg i hvert fald. Nej, den kommer ikke til at gå. Og så sådan her, kan I høre det? Jeg ved ikke, hvordan ting er værd, det her det bliver. Så er det godt, der er en stabilisation ind. Så er vi på en halvløjse. Ikke den letteste kasse at bære rundt på. Meget uhængig. Og uop det. Den var i. Helt op. Den er egentlig godt framed. Det rammer rimelig godt. Et stykke Svante. Tak skal du bygge. Jeg tror lige, vi slår benene sammen den her gang, fordi det var ikke så nemt at komme ind i elevatoren, som jeg havde regnet med. Da-da-da-da-da-da. Hold. Men det er faktisk rimelig godt framed. Ja. Jeg kom her. Nå, jamen velkommen til Svante. Nå, men lad være med det urin. Vi skal bare rundt og sørge for, at tingene er ordentlige. Og det spiller? Ja. Jeg har så medbragt nogle ting og sager. Ja, det kan vi lige se på. Jamen det tager vi alle sammen, som det kommer. Jeg har landet Svante, bum, en halvanden time, en time og 20 minutter, før vi skal på. Sommerfugl, de sidder her, dernede, bum, der. Jeg ved ikke, om han har nogen, men jeg er veldig venøs, det har jeg været. Fordi jeg er bange for, at det går sideways. Ja, ikke håndtegn, nej, det er bare sådan to fingre peger hver sin retning. Men godt skrevet, godt sjovt. Okay, der er hop til misten her. Det er jo, der så står han. Super godt. Det er jeg bare glad for, når det nu er super nu, vi skal have noget at gøre med, og Super Galaxy. Yeah. Skal vi få kigge på, hvorfor det synes jeg, vi skal. Jamen, det synes jeg, vi skal. Jeg har grøn tæp dernede. Jeg tager lige og trækker den her op først og fremmest. Åh, den er jamen, lysstativen er sådan set til at holde klædet med. Yes. Så det er derfor. Fantastiske arm-ting her med. Yes, i tilfælde. Den tror jeg, vi får brug for. Okay, jeg havde sådan lidt på fornemmelsen. Hvis det var, så skulle det med, fordi jamen, den er multi. Den er multi, jeg tror, den er 100 gange nemmere at klamme på bordet, end det er for en tripod om bag bordet. Ja, det var nemlig også lidt min tanke. Dit kamera er sikkert. Hov, det er Svante skab. De er bare fine. Dem liker vi lige ind på facen. Trænger til. Få det slid her, jeg ved.
Ja, hvad skal dem lige få grundigt, som maling er gået lidt af? Det var ikke så godt. Så skal han til at male penslen frem igen, og han er lige gået i gang med studiet og sådan noget. Den er værd noget. Der er to indgange på den der. Det er nemlig fordi, jeg har brugt den til en grøn skærm derhjemme, hvor jeg har sådan en hvad jeg har i bunden af den, kan I huske det? Det er en elektrikerpind med sand i, som... Ja, tak, der var den. Det var det, han mente, eller det er jeres... Ja, super, svandt den. Hjælp. I, hvorfor står I skævt? Er I fulde eller sådan noget? Lad os håbe, det ikke er som så. Ah. Det var den sidste, selvfølgelig. Vi kommer til at fise rundt herover, og når der var en nå mere... Jamen lad nu være! Lad nu være! Kom. Vi kvæler lyden, og så arbejder vi bare, og så laver vi lige en teamlab. Vi er tættere på, eller? Ej, så kommer jeg nok bare til at stå i vejen, ikke? Det er sikkert på, at Svante ham sige. Hvad har vi? Vi er inde på 16, vi er ude på. Så, den vej der. Og så tror jeg, vi siger autofokus. Og så siger vi, kører vi lige... Dertil, tror jeg. Det tror jeg, det bliver godt for jer. Og hvis ikke, så er der ikke nok at lave det. Og så står vi selvfølgelig heromme bag væggen, og I kan ikke se en ski ved væggen. I kommer altså lige tættere på alligevel, så folk med stereoskoner kan I gå glip af så meget hyggesomt herom. Sådan der, se, det er Svante, der står derovre. Yeah! Nå, får Svante lige en, hvor hans face ind. Nå, det kan vi ikke. Sådan. Vi er færdige med at sætte grøn skærm op om bag ved os, og vi har sat kameraet op også nu. Så vi er bare så der var den igen. Det er da sjovt, den er kommet. Kan I huske det på engelsk? So and but. Ah! Gå væk. Vi har sat kameraet op. Vi er klar til at livestream. Han sidder lige og leger lidt med kuløren på grønskærmen. Sådan, at den ikke går hen og bliver mere mystisk at se på end højst nødvendigt. Fordi vi har et krøllebøllehjørne derovre i det fjerne, som vi ikke rigtig kan få rettet ordentligt op. Og det er vi selvfølgelig ked af. Men det er da nok og noget ved. Pladsen den er bare for lille. Og så hænger lige nogle hylder derovre, som bare gør det svært at komme rundt om. Og så samtidig have et stramt lag. Og Svante han har også skiftet tøj. Gardøs. Til en nydelig lyserød. Så vi er faktisk ved at være klar til at gøre os totalt klar til at være totalt klar til at tage imod jer alle sammen. Alle sammen. 180 millioner mere. Godt dog. Alt mit udstyr er faktisk kommet i brug på nær de to lygtelamper, jeg tog med. Men det kan da godt være, der bliver behov for dem senere, hvis det bliver ved med at se sådan ud udenfor. Det ved jeg ikke. Er de en selvregulerende derinde? Hvad for noget? Den kamera der? Ja. Okay. Så det bliver nok ikke noget problem. Lige pludselig bare over ISO. Godt dog. 1600. 6400. I don't know. Jeg fiser ind til Svanten igen. Se, hvad han har kommet frem til med sine tryllerier. Og jeg er virkelig vernøs nu. Det kan jeg godt med. Jeg er spændt på at se, hvad vej det går. Går det op eller går det ned? Går det sideværs? Går det skævt? Men han var så positiv, det kunne jeg godt høre på ham. Han var tosset lige glad. Altså det går, som det går. Og så kan vi kun gøre det bedre. Det er han jo fuldstændig ret i. Men det er bare ikke særlig betryggende, når det er første gang. Jeg har virkelig overvejet at gøre det alene også. Så sidder hjemme ved hjælp af en mobiltelefon eller en blærebar. Men jeg ved det ikke nu. Jeg er ikke kommet der til, hvor jeg bare siger, som vi sad og snakkede om bilen. Det første skridt, det er bare at trykke på knappen og komme i gang. Så tager du lyd alt andet senere, når du ligesom er begyndt at finde ud af, om det er dig eller ej. My heart is pumping pretty hard right now. It's straight up to the... Det er sikkert lige præcis derfor, at jeg kommer til at stå og snakke om hjerte på engelsk. Der hænger et hjerte der, det kan I selvfølgelig ikke se på grund af vinduet. Så må I undvære. Ærgerlig. Jeg smutter over til Svanten, det var det, jeg sådan set skulle. Jeg skal lige over se. Jeg skal lige over se. Det skal jeg nemlig. Men altså, I må da gerne komme med over, skal jeg lige så herover et eller andet sted, tror jeg. Bare vi ikke lige generer Svanten, når han skal ræse forbi her, så må jeg altså ikke... Det er behind the scene of our first live stream. In the world? Altså ikke verdens første livestream, men bare vores første livestream. Lad os da lige komme lidt tættere på. Så er det håndholdt, og så er der rysterier. Jiha! Det er Gellerå. Sådan ser den ud udenfor. Men vi er herindenfor. Det er dejligt. Der er en lamp, der er en lamp, der er en grøn skærm, der er en svante, og der er en mikrofon, og der er headset der. Den her skal bruge. Og så er der skærm, to stykker, og kamera. Den her. Så kan vi lige vente til hinanden. Jeg skal lige filme, for jeg skal lige ordne og styre. Prøv lige at se her. Så er Svanten bare der på skærmen, mand. Og på vores baggrund. Prøv lige at se den der. Ja. Der er godt nok lidt trist over Sebastian Sørensen. Puh, ja. Han kan godt synge, men han kan ikke finde ud af at arbejde. Eller så kan han godt finde ud af at arbejde i den virkelige verden, men ikke så meget i den virtuelle verden. Det ved jeg ikke. Men han har ikke lavet en til mig. Jeg har spurgt ham et par gange. Ja, det har han også sagt, men jeg kunne godt tænke mig, at jeg så faktisk... Så du selv gør det, ved den, du vil. Jamen, det kan jo ikke, og det er jo det der med at holde stilen. Det er jo en væsentlig ting, hvis man skal noget, ikke også? Man skal gerne holde stilen. Og det var det, jeg forsøgte på ved at få den samme mand til at lave det hele. Og jeg overvejede faktisk at tilbyde dig penge, så hvis du skulle se det her, Sebastian Sørensen, så var jeg faktisk i gang med at overveje
Men du tid jo bare stille og lavede ingenting, og så begyndte jeg bare til at kede, og så bliver bare tudagtig. Tilbage til arbejdet, eller? Der er alligevel 40 minutter til. Hvad skal vi lave 40 minutter? Spil. Jeg har rettet noget på skærmen, grøn skærm. Og der er lydforskel. Ja, det var der lyd. Nu skal jeg så lige huske at slukke på musikken. Alle de der ting, vi var bekymret for, de sker allerede. Jeg har bare siddet og svedt det sidste time. Pæn goddag og velkommen til. Mit navn er Svante Brink. Ved siden af mig sidder Brøndal. Brian Brøndal. Hey, det passer perfekt til det her, det er Brink og Brøndal. Velkommen til. Velkommen til. Vi skal lige have styr på... Vandøsiteten, den har siddet helt uden på tøj. Ja, Brian han har været mega nervøs. Så skal vi ikke lige sige hej til alle de søde mennesker, der er her. Hvem er her egentlig? Hej, Orson Karo. Mads Kæmpe. Hej. Det er fedt, du er her. Richard Sandtjek, du er her. Fedt. Thomas Carlsen, manden, der får styr på teknikken. Thomas får lige styr på, at Mads gerne må skrive i chatten. Det kunne være nice. Nils, også fedt, du er her. Og Crazy Dane. Og så dukker der også noget... Jeg synes også, der var noget Coach Engberg, og der er også noget Sebastian Sørensen. Sådan der. Der er simpelthen en masse gode folk i chatten. Vi er allerede oppe på 10 seere. Det var det, du var. Nej, seriøst. Det var det gyldne tal. Det var det gyldne tal, vi skulle undersøge. Ej, hvor fedt, man. High five. High five på den. Super. Vi har ikke gjort noget som helst. Og Jens, velkommen til. Så kan ting også gå galt der. Ja, ja. Men der. Og der dukkede også en vild Rockvi op. Velkommen til, Rockvi. Velkommen til. Vil du se dig? Så Brian, vil du ikke have lov til at forklare, hvem er du? Skal vi sætte en timer på? Og ja, du det har... synes jeg, vi skal, fordi det kan jo godt komme til at tage lang tid. Der er jo helt 37-38 år bag. Jeg stopper dig, når der går noget tid. Hvem er du? Jeg er en person, der har valgt at sætte mig ned i YouTube efter, ja, for 2-3 år siden tid, og simpel årsag, det var, at jeg skulle finde ud af noget med dansk og engelsk. Nej, det er faktisk årsagen til, at jeg har den danske kanal. Så nervøs er jeg, at jeg kan ikke få ting til at hænge sammen lige pt. Ja, det skal sige, Brian er meget nervøs. Er meget. Han skal lære det her med at trække vejret ind gennem næsen, ud gennem munden, og det skal du så lige være med, fordi... Ind gennem næsen, ja, ja. Jeg beklager meget, hvis det væste her for folk. Ja. Og der dukker No Guns op. Velkommen til No Guns. Jamen det her, det går jo, det er fedt at se så mange mennesker, der deltager i det her lille projekt. Det er for vildt. Så skal vi ikke bare, ja, komme i gang. Så du er Brian Brøndal, du har kanalen The Danish Brumbass. Den har jeg. Og du har også Den Danske Brumbass. Ja, ganske vist. Det har jeg. Du er bare vild med honningbier, eller? Jamen, det har ikke noget med bier at gøre, det har ikke noget med brumbass at gøre, det har intet med dyr at gøre. Det har faktisk noget at gøre med, jeg har på et tidspunkt sammen med min datters moder set nogle piratjæger nede omkring... Somalia? Ja, nede omkring Afrika i hvert fald. Ja, lige præcis. Der omkring, hvor de har kanalen igennem. Ikke? Der har var så den her helikopter her, der faktisk hed Brumbass. Og det lød ret skægt, når de sagde, nu letter brumbassen fra skibet af, så de skulle spørge om tilladelse til, do we got the green light for taking off with the brumbass? Og derfra så kom det, så jeg tænkte, det var egentlig være god nok, for jeg er jo, ja, jeg er dansker, og det er brumbasse, og brumbasse er jo dansk ord. Det hedder du så ikke på engelsk, hvis du skal... Og der så, er der så også et eller andet i, at din kanal er flyvende, på trods af, at brumbassen egentlig ikke kan flyve? Jamen, eller? Lige præcis, det er der faktisk. Nu når du tager, tak fordi du lige har holdt. Han er dejlig. Det er der faktisk, og det er fordi, at visse ting kan ikke lade sig gøre, og jeg har også lidt, det kan brumbassen heller ikke, hvis du går hen og fortæller, at jeg er bange for, at den falder ned, så man skal også lade være med. Man skal være varsom med at fortælle mig alt. Fantastisk. Og hvis jeg skal fortælle lidt om, hvem jeg er, mit navn er Svante Brink, ligesom min kanal også hedder. Jeg begyndte at finde ud af, at folk, der ser YouTube, er blevet født, da jeg startede min kanal. Jeg er en af dem, der har været med på YouTube i rigtig, rigtig lang tid. Jeg startede YouTube med navnet White2Carbon, lavet gaming, fordi det var jo så inde. Det var Minecraft, som jo er på vej tilbage. Minecraft er på vej tilbage. I hørte det her først. Eller det har jeg så nok også hørt andre steder. Altså hos dig, ikke? Nej, ikke hos mig. Generelt. Minecraft. All over. Minecraft har overhældet Fortnite i søgninger på YouTube. Say what? Yep. Damn. Diamonds for life. Det var et af de her mærkelige sidespring, som vi snakkede om, vi ikke skulle tage. Men det er simpelthen lidt om, hvem vi er. Hvad vil vi i dag? Vi vil være live i en lille times tid. Var det ikke det, der var planen? Jo, det er det, vi satte på. Forsøg at sige til nogle af jer dejlige mennesker. Kom, vær med. Join os. Som tidslinjen fra 10 meter ved dem, og så spring ud i det. Hold op, jeg tager bare træerne. Jeg har panisk højdeskræk. 1 meter ved dem er mere end rigeligt for mig. Det tror jeg også er mere ideelt for mig. Lad os bare starte på bunden. Lad os bare starte på bunden. Ja, lad os gøre det. Spørgsmål. Fyr dem afsted i chatten, så tager vi dem undervejs. Kom glad. Ja. Så sidder bare stiger på. Så sidder bare stiger på chatten, hvor det vil godt lide. No Guns kommer med sådan helt nede på jordens spørgsmål. Går det godt? Nej. Har du det godt? Nej, jeg har du det. Jeg er stadigvæk nervøsiteten ude på. Jeg tror, formodsulen, de har lagt sig noget, der er, at vi forlader lokalet, ja, og så siger altså, tak jeg for. Men det var totalt sidespring i forhold til, det var bare, at ja, vi har det godt. Vi har det rigtig godt. Eller jeg har det godt. Brian, han er lidt mere nervøs. Det godt være, at jeg lige sender ham ud på trapperne og lige løber op ned en gang. Sådan kan det være, at han bliver lidt mere. Hvad har vi planlagt i dag egentlig? Sådan lidt loose omkring det hele, ja, og egentlig ikke planlagt noget, så kan det være, at ligesom vi... Ligesom kan starte ordentligt op, eller vi får starte ud og få følingen, ja, med det, og sådan noget. Så planen er, at
vi lige tager det helt stille og roligt og bare hygger os sammen i dag. Hele det her Brink og Brøndal-projekt, hvor ofte vi vil gøre det, og sådan noget. Skal vi starte med det? Hvor tit har vi egentlig tænkt os, at det her, det skal være en ting? Så hud jeg visker, så uno. Uno. En gang om måneden vil vi fremover gå live med det her Brink og Brøndal. Kommer med en update på, hvad sker der i Galaxy lige nu, og hvad sker der omkring Supernova? Ja. Så hud jeg visker, så Galaxy er en forening for små YouTubere i håbet om at binde sammen og skabe forbindelse. Det er sådan, jeg husker det. Det er hele grundessensen. Der var måske lige det her med små YouTubere. Det kan vi godt pille ud, men bare sige YouTubere. Det er ikke noget med, om du nødvendigvis er små. Alle er velkomne. Store som små. Store som små. Fantastisk. Alle, der har lyst. Det er de der jokes, der du sagde, jeg skulle forholde mig. Ja, okay. Lige præcis okay. De der jokes, det er jo dem, du skulle holde for dig selv. Det er kun Brian, der forstår dem, fordi hjernen kører bare hyper hurtigt. Ja, 4. Ja, det er 8. Jeg er færdig. Nå, men... Vi vil lave 4 meetups i løbet af året, så hvorfor det er, at det bliver ja. Lidt hvad folk har lyst til, vi har været ude at bowle. Ja, det var i december over i København, Strup. Jeg tror, det var januar. Det var ikke december. Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil have den måned, den hænger sammen, fordi jeg var derovre julen samtidig ved det gamle. Ja, så og lavede teambuilding, ja. Og streamet og hyggede og ting og sager. Ja, det var mærkeligt. Du skal bare lære at modtage en ordre. Ej, altså, kaptajn. Og det var jeg ikke super god til. Og så har vi senest været i Odense, hvor det blev til bare ren hygge. Alt for varmt. Ej, det var... Det var tæskevarmt. De smuldede sådan der. De smeltede sådan der. Man kan, hvis man melder sig ind i dag, kan man nå at være med. Og det var netop det, der var... Ja, det var et forsøg på en meget elegant over til, hvordan melder man sig ind. Og det er egentlig super simpelt. Vi har en formular på vores hjemmeside, der egentlig bare hedder meld dig ind. Så guider han lige folk. Ja. Og... Der er hul igennem. Der er hul igennem. Nå, er det også på din... Og jeg kan se, at Niels Bakken skriver her, har lige sendt penge. Cash? Det er fantastisk. Say what? Astisk. Jeg skal lige... Hvis du har sendt dem på MobilePay, så skal Thomas vist ind lige automatisk eller manuelt og skrive det ind. Så kan det være, det popper op lige pludselig. Jeg skulle gerne have sat det op sådan, at når vi får nogle donationer, at så popper de op på vores skærm. Som sidder med hans 3 skærme, og jeg prøver at se der. Der var den lige præcis. Der var lige simpelthen lidt penge i kassen. Vi har jo ikke fået... Nej. Han er lige flyttet hjemmefra. Vi skal være sød ved drengen, siger jeg. Det er... Nej, jeg lagde mærke til, at der var et hundkønsvæsen. Det kan de som... Ej, okay, det er racistisk, det her, Brian. Puh, nej, det er ikke racistisk. Det er sexistisk. Det er noget, det er. Nej, men racistisk er jo stadigvæk, når du går hen og behandler det tror jeg slet ikke, vi skal bevæge os ud i. Puh, ej, Brian. Niels Bakke, mange tak for de 40 kroner på MobilePay. Og ja, skal vi lige hurtigt til den. Man kan støtte os med donationer. Det vi lige nu rigtig gerne vil have støtte til, det er simpelthen at få nogle penge i kassen til Supernova. Ja. Vi vil rigtig gerne have det gjort, jamen... Bedre. Bedre, endnu bedre. All around. Sidste år var vores... Budget, men vores mål var jo sidste år at forbedre os på alle punkter. Og det gjorde vi. Men... Og vi vil bare gerne være endnu bedre til næste år. Ja. Og nu, derfor så kom den her idé for eksempel på bordet. Ja. Hvor vi kunne måske eventuelt indsamle her igennem, og så kom godt i gang og få et ordentligt skub i måsen, så at sige. Og der var simpelthen lige 10 kroner fra No Guns. Tak, No Guns. Tossifit. Der vil jeg så gerne sige, når vi er på skærm, skal de selvfølgelig også være på skærm. Så kan de være på grøn skærm om bagved. Mega store. Vi finder ud af noget, men det kunne godt... Gæster er helt bestemt en mulighed. Og så kan jeg også godt lide Anton Ulrik. Det er fordi vi totalt fuesparke spiller folk expression noget væsen højt løjde. Nej, det er en kære Svante, der anskaffet det på grund af det basketballspil, du har gang i, ikke? Jo, det er... Der kommer noget med ham og noget andet og noget. Det er derfra, han har lånt dem. Købt. Han har selv købt. Men det er, hvis vi lige skal være sådan helt, så er det... Hvad står der her? Der står det, er Superlux HMD 660. Er det krysplyd, I får ud? Er det det, I sidder og fisker efter, eller er det bare den mest dårlige tynd, vi har stukket hovedet ned i, eller hvad? Altså, hvis I det, jeg selv kan høre, lyder okay, men jeg ved ikke. Lige præcis. Hvordan er det ud på den anden side? Hvordan det kommer ud på den anden side? Vi håber, at lyden er ordentlig. Jeg håber... Hvis det her, det er bare nej og no go og... No guns og... Nej, du har stadigvæk også. No guns, og så er det store guns også. Og stranden ligger den. Jeg har jo set, min badebold, den er så stor og fløj den vej, eller var det den vej? Okay. Det er super crisp lyd, skriver Mads. Fæ. Det er fæ. Det kan vi godt lide at høre. Ja. Det føles bare lidt fjollet, men fordi igen, så skal jeg jo sluge mikrofonen, og jeg er bare ikke meget for det. Nej, og der var simpelthen en donation mere. Allan Pedersen sender en 50'er. Nice, Allan. Tak for det. Tosti fæ. Mange tak. My friend. Det er så godt. Det er så lækkert. Tusind tak. Ej, nu får jeg endnu mere svedtur. Det har jeg ikke ret med. Shoot. Jeg skal jo ikke sidde her som formand og være nærig med sagerne, så I har egentlig også en MobilePay. Jeg har været nede pant. Har du det? Ja. Uha, så kommer. Jeg tænker simpelthen, at pantpengene, de skal simpelthen også bare ryge direkte i kassen. Formål. Ja, der står direkte i Galaxy. Vi er spændt på at høre, hvad det så bliver faktisk. 40 kroner bedre end ingenting.
Du kan vente lidt, du kan tænke over det. Jeg kan lige sidde og fundere lidt over, hvad har jeg råd til at smide i. Nu ser Allan jo med sig, så har jeg ikke så mange penge lige pludselig. Allan chefen, eller? Ja, der er i hvert fald deroppe af. Ej, igen? Så er cola. Sådan, hva'? Og det var Svante. Husk lige det. Så det, du siger, det er, at før du skal smide nogle penge, så skal Allan lige give dig en lønforhøjelse. Nej, han skal bare ikke få ideen om, at jeg har for meget i løn, jo. Husleje, det er jo sten derhjemme. Nå, vi skal vist lige backtrack. To sekunder, ikke? Nå, ja, vi backtracker lige. Vi hiver det her fiskenet, eller den her snop her ud. Vi har en tendens til at bare farte ud over. Jamen, altså, nu, det er jo også fordi, vi har de her rare mennesker med, der faktisk giver os noget indspark, der gør, at vi skal nogle andre steder hen. Og det er så fedt, så fedt, så fedt. Så vi gik fra et spørgsmål fra et eller andet til noget andet, og nu er vi ved, at du faktisk lige har smidt mobile-pay ind. Ja, og nu er jeg så ved, at vi hiver den tilbage til Supernova. Boom, Carl. Udover at du har blandet Supernova Galaxy, og det er der nemlig rigtig mange, der gør, og det er vi klar over. Det var også lidt noget af det, vi håbede, det her måske kunne være med til at hjælpe i, at man finder ud af, at Galaxy og Supernova er to forskellige ting. Det er... Der var 25 kroner fra Mads Kæmpe. Brug dem fornuftigt. Men ja, hvorfor hedder Galaxy Galaxy? Det er mig, der har et eller andet med store fede klichéer. Men ideen var jo, at hvis man samlede en masse YouTubere, så samlede man egentlig en masse stjerner. Og hvis du har en masse stjerner samlet, så har du en galakse. Og så tænkte jeg bare, at Galaxy lød lidt federe end galakse. Eller galaksen. Galaxy. Og det hænger også egentlig ret godt sammen med Supernova. Ja, det er jo sådan set, da jeg kommer ind og så tænker, at det må da være en... Det er så ikke så godt, for det er jo en døende stjerne, ikke? Ja, men det der jo så er det gode ved en supernova. Det er bare store, når den eksploderer. Det er nemt. At det, der jo er en supernova, er jo, når en stjerne simpelthen eksploderer og bliver så kæmpestor. At den forsvinder. Ja, det er jo så det, der så sker bagefter. Men det ser vi bort fra. Det der pauser vi den bare. Ja, ja. Men det, der jo sker, det er jo, når en stjerne simpelthen bliver supernova, er jo, at den udvider sig helt kolonormt stort. Og det synes der jeg jo, pauser vi den. Ja, det var så. Det, der var tanken, var at tage den del af det. Fedt. At der så også er en kurve nedad, men det er der jo fordi... Pauset. Ja, ja. Det eksisterer ikke længere. Det eksisterer, nej. Nice. Nu kan du godt se sådan der. Prøv lige at se. Nu kan du godt se, hvor godt det er. Ja, det er lidt for godt, det der. Det er lidt for godt. Nu har chefen det godt. Ja, ja. Formand. Ja, alle fra Galaxy, han har det godt nu. Okay. Ja, okay. Der var lige en enkelt krone fra Sebastian. Det var godt. Der fandt du lige et overskud knippet. Okay. Jamen, skal vi lige køre introen igen, bare lige for at vise, hvor godt Sebastian han har lavet til. Han har lavet det godt, det har han altså. Så vi kører den lige igen, bare lige for alle, der missede den i starten. Hvorfor? Ham, en af de lækre der. Ja. Så sådan der, det er simpelthen den. Den er da lidt sprød, hva? Den er super sprød. Mm. Ja, ja, det er en afstikker. Det er en afstikker. Det går skidt, det der. Det sagde du, det lå du har holdt os. Jeg forsøger at hive os tilbage på sporet. Nova. Super Nova, ja, og den joke, der er rigtig gerne måtte. Sorry. Fordelen er, at nu er jeg begyndt at gå i et køkken, og det siger man ja tak i stedet for. Det gør man. Ja tak. Ja, ja tak. Og det tænker jeg, derfor så kommer det ikke til at være et super, det bliver et ja tak. Så ved jeg ikke, hvad ja tak jokes I kan lave. Om det bliver noget Nick og Jay, pænt ja tak, eller... Dårligt nej tak. Eksisterer det egentlig? Så skal vi have det oprettet ind i... Stod der Galaxy eller Gladis i introen? Der skulle gerne så Galaxy. Jeg tvivler på, at Sebastian han har fået os ud på Gladis. Det var jo så spas. Det... Og vi bare har lagt mærke til at stå noget med G og så lalalala. Det er det der graffiti, det gør. Og så tagger han altså. Ja, men det er jo simpelthen så street, man kan ikke følge med. Og vi er jo også super street. Sidder jeg her i lyserød skjorte og... Og huller i armen og brystet og hovedet og... Ja, ja det kører bare. Kører det ud af. Blev hævet videre over i noget, som vi så bare vil synes nu er 100 gange bedre. Jamen det er fordi, jeg skal se, hvordan du sidder. Og det, der generer mig, er netop, at det blev lidt mørkere udenfor, så er der sådan en skygge bagved dig. Er helt vildt træls. Ja. Jeg skulle ikke lagt den lampe væk. Nej. Dammit. Det må vi fikse til næste gang, så ved vi det. Det der, det kan opstå. Det beklager vi mange gange. Bringer Brøndal på glatis. Nej. Det skulle vi ikke være. Nu er vi på glatis. Nu er vi på glatis. Nu, det gik bare helt med den skygge. Man kan da se stadigvæk hele murværket og graffitien og... Ja, skal jeg holde op. Ja. Unge mennesker. Men... Som de gør i en beståelig kat. Vi skulle have et eller andet kosmisk event og drage det sammen med al vores galakse og stjerner og ting og sager. Og så blev det til Supernova. Ja, ja, ja. Som det hele vi... spiller jo. Stjerner og det hele. Der er en masse diskussion i chatten på om hvad der er det rigtige og forkerte og sådan noget. Altså Danmark. Jeg har en diskussion med en, der bor på Sjælland og synes, det er Danmark. Og så bor jeg i store udland. Så... Ja, men ved du, hvorfor det er, at der er... Så beder hun mig om at snakke dansk. Hvorfor skal jeg gøre det, når jeg bor i dansk? Ja, men ved du, hvorfor det er, at der er vand rundt om Sjælland? Ja, det er noget med, at så det er for dyrt med pik, tror jeg. Ja. Jo, det
den kender jeg kun, fordi jeg har set den så mange gange, dengang jeg sad redigeret og klippet det der. Nå, skal vi se. Der er svaret. Nej. Der var noget med, om jeg var startet på kokkeskole. Ja. Ja, det er jeg. Jeg er startet på Aarhus Tech-skolen for Trends og Gastronomi, som gastronom med speciale i smørbrød og catering. Kan I lige få hele den mundfald ud? Ja. Lige minder den titel. Hvad så, du skal skrive under? Ja, jeg er her med. Chef Svandør. Okay, det kan du bare nøjes med. Okay, det super. Ikke. Fordi det vil godt nok være træls, at skal have hele det der. Hiver I noget graffiti frem senere og skriver noget på murstensvæggen bag jer? Det kunne være blæret med sådan en spraykan og sådan noget der. Det har jeg bare ikke. Jeg tror også, du vil være lidt træt af, hvis vi begynder at male på din greenscreen. Men jeg ved ikke, jeg kan godt lide ideen. Men jeg ved, kan den gå i vasken sådan 120, og så bare bliver den til et frimærke? Så A4. Jamen, det passer godt, for at skrue til en skærm på et tidspunkt. Ja. Om vi vil lave, om jeg skal lave stjerneskud til Supernova? Det vil da egentlig ikke være fjollet. Det begynder at give mening, ikke? Og nu har vi også stjerner, ikke? Jeg synes, der er noget med noget stjernestøv. Så skal vi også have det på bordet. Det siger jeg. Det er fordi, det er indledende. Og kaste stjerner. Kaste stjerner. Eller stjernekaster. Der kommer kastende. Der ud med idéer. Jeg tænker, stjernekaster er bedre end kaste stjerner. Ninja stjerner. Jamen, jeg tænker stjernekaster. Dem der, du bare kan sætte ind til dig. Ja, dem jeg havde herinde i hvert fald, men det var ikke dem, jeg godt kan høre komme ud af munden. Det var mere sådan voldig og snitsomt. Nej, men Niels, stjerneskud er også et stykke smørbrød, eller et stykke... Ja, det er fisk og rejer og fransbrød. Det vil ikke et stykke smørbrød, for smørbrød er som regel på rugbrød. Altså, du kan jo få en grov udgave, så ved jeg ikke, om den sådan delvis går ind under, og så siger hej hej, og så smutter den igen. Men det smager godt. Det smager rigtig godt. Det er noget med, det er jo en... Du kan få den i Føtex. Det er jo en dybest jo bare en fiskefilet med lier. Det er fiskefilet med ekstra udstyr, ja. Du kan lige få en gang kaviar. Det er faktisk alt blandet fra havet på nær torsk. Eller... Og pigvært og havtaske og... Søstjerne. Og der er egentlig mange ting. Der er mange ting, der ikke er med. Og heldigvis er den heller ikke blevet så moderne, at den skal have en tangsalat. Tangsalat. Det er det nye. Trust me. Jeg tænkte faktisk, det var sådan en tankbil, der kom ind med salat. Det er meget fedt billede. En tangsalat. Altså det vil sige, det er det der skidt, vi render rundt og forsøger at undgå ned ved strandkanten. Ja. Simpelthen, der bare lugter af død fisk. Ja, ja fedt. Skal vi... Jerskud? Skal vi lige forsøge at finde den tilbage, et eller andet? Det var mig, der for en gang skyld holdt fast i linen der. Nej, okay. Men jo, jeg tænker, hvis I sidder derude med nogle spørgsmål, så tænker jeg, at nu er et rigtig godt tidspunkt at fyre dem afsted på. Så kan du lade det. Tjekker på. Jeg tænker... Advarsel for at smide andre folk ud. Nej. God ro over, det vil vi gerne have her på bordet. Ja. Ej, hvor fedt. Ja. Hvor fedt er det lige? Det er fordi, du er tæt på. Jeg har jo... Hvor fedt er det lige? Du kan så ikke... Jeg ved ikke, om man kan se det. Det kan man da godt. Kan man ikke derovre på den skærm der? Jo, men det er bare fordi, der er også noget et eller andet, der er grønt, den zoomer ud fra. Det er fordi, du er tæt på. Det er jo fordi, Foreningen Galaxy har jo... Skal jeg så skrive mit navn her? Nej, fordi det kan du se på, men du kan skrive en besked. Du kan skrive et eller andet til den dejlige Thomas. Hvornår stemmer man om bestyrelsen? Om vi egentlig bare... Om det blev ved snakken, eller om vi har opdateret vores vedtægter til, at bestyrelsen bliver valgt for en 2-årig periode. Det mener jeg nemlig, det er. Og i og med, at vi blev valgt der var valg sidste gang, vi havde generalforsamling, så er det ikke næste gang, der er generalforsamling i 2020, men først i 2021. Thomas siger noget med den der generalforsamling også, kan jeg se. Han er helt vild dernede. Ja, jeg mener nemlig også, at... Det er faktisk lidt mærkeligt at sidde her og sende noget, og så popper det ikke bare op på skærmen, som man egentlig havde forventet. Ja, der går lige noget delay time her. Der er lige noget delay time. Udover det delay time, vi har i forvejen, så er der yderligere delay time, fordi vi har en, der arbejder. Men der var lige noget... Det kom... Der kom der. Klingende ind der. Moi, c'est moi. Skal der døde haler, hva? Og du kører den simpelthen så selvglad med en, jeg for lækker. Ja! Nå, okay. Det er altså åbenbart heller ikke. Mamma! Ja, mit problem er, at jeg har, mens jeg tog min opvasketidel, det har jeg hørt Nick og Jay. Så det eneste, jeg bare kan se, det er det der, at du for lækker, lad mig sige dig dreje rundt. Okay. Det er det eneste, jeg kan i mit hoved. Okay. Og det synes jeg er lidt forkert at synge til dig. Hvad? Du for lækker. Det minder mig og Thomas har fået en rigtig god idé, du lige bliver indvilliget i, når vi er færdige. Det er meget sjovt, men det er slet ikke... Det bliver meget spoiler-agtigt. Det vil jo være fjollet. Men det kan jo være, at vi kan have det med i næste gang, vi går live næste måned. Så kan det være, at vi har noget til jer, der bliver meget sjovt og spændende og alt sådan noget. Fantastisk udsættelse, tror jeg nok. Jeg blander udenom. Ja. Jeg har bare. Ja. Det er min idé. Jeg kan godt lide Thomas, vi har mange gode idéer, så kan I ikke huske det. Ahaha. Plus, vi snakker altid klokken lort.
Jeg havde det klokkeslæt. Ja, men det... Det er all over the place. Nå, altså medværter, som det er... Så kan vi lige tjekke værter af, for det, nu har vi sagt. Ja. Så hører jeg ikke mere om det resten af livet året. Jo, vi melder ud, når vi ved, hvem der skal være værter til Supernova, for I det selvfølgelig at vide. Men det bliver ikke nogen af dem. Det bliver ikke mig. Det bliver ikke dig, det bliver heller ikke mig. Jeg vil meget gerne lave noget andet end at være vært. Det har jeg prøvet to gange, ikke? En gang. Under. Kan du have fuld bier? Ja. Okay. Crazy, man. Giv mig lige 4 måneder, men så... Så kan jeg også lide en viking. Nick og Jay, er det sådan noget dansk folkesang? De er vel meget folkelige. Jeg kan så også godt lide, at Jørgen fra Spilministeriet stadigvæk hedder Jørgen fra Spilministeriet, på trods af, at Spilministeriet ikke findes længere. Og Brian ligner et stort spørgsmålstegn. Ah, dog, no. Altså, ej. Politik rører jeg ikke med. Jeg vil ikke have noget med at gøre. Nej. Nu bliver det meget internt på forrige år. Jeg tror næsten, at Søvs og Kartofler hører til Nordic Award og ikke til Supernova. Jamen, kan I andre fylde os ind, som egentlig ikke rigtigt? Altså, nu ligner jeg et spørgsmålstegn. Jamen, er der andre spørgsmålstegn derude bagved? Du vil gerne have forhistorien til Søvs og Kartofler. Ja, jeg synes, det er lidt fjolle, vi bare det var simpelthen den dejlige, som vi havde her tidligere, Crazy Dane, Lennart Tegner, der simpelthen havde en joke-off i Dad Jokes. Ah, okay. Og der var en af kartoflerne. En af spørgsmålene simpelthen, hvad hedder grækernes kogebog? Søvs og kartofler. Ligesom, ved du hvorfor asfalt er så irriterende? Det giver asfalt ikke scene. I don't know. Det er altid vejen. Jeg har en på engelsk. Jeg sidder seriøst på et tidspunkt og snakker med Svante om noget tilfældigt, og så siger ham der sidder nede i kassen dernede. Ja, siger Svante så. Han hedder bla, og nu kan jeg glemme det igen. Så fløren. Og hvad er det for noget, når man siger kassen, ikke? Det vidste han også bare. Han vidste bare præcis, hvad jeg relaterede til. Vi snakker scene, vi snakker teatergulv, vi snakker flusør, fætteren, der sidder nede i kassen, og har manuskript, der sidder... kaster kommentarer, når de går i stå op på scenen. Den kunne han referere til. Jeg behøver bare sige ham, der sidder nede i kassen. Altså, det kunne også være The Hotbox over i USA, når de havde opført sig uartigt i gamle dage. Sweatbox kunne de også kalde. Nå. Ja, yeah. Off course. Back on track. Er du sikker på, at du har fået sagt det, du vil gerne sige? Jeg tager lige en af de der Svante, han... Ind gennem næsen. Ud gennem munden. Ja, jeg kan godt mærke det. Jeg er ikke over det her. Du må måske lige se, om der er noget, vi har glemt. Mm-hmm. Det synes jeg... Tørs jeg godt få den på, Brian. Ja, lad os lige... Du kan jo skrive over i chatten i stedet for, ikke også? Men bare rolig. Jeg har den på lydløs, hvis du stadigvæk er her, Allan. Allan, han sender mig en besked og siger, at han har så meget lyst til at ringe til mig lige nu. Nej, jeg har den på lydløs, fordi jeg har faktisk været rigtig, rigtig dum på et tidspunkt. Fis ind på Facebook, og så er begyndt at fylde noget ud, og så er jeg fortrudt. Det skal man ikke. Når de først har et telefonnummer, så har de dit telefonnummer. Og så kigger de derned de næste 14 dage. Så det lader man bare være med. Fjolle. Men skulle du lige finde ud af, om der var nogle spørgsmål? Det synes jeg var en god idé. Vi finder lige ud af om Brian lægger ind med en masse spørgsmål, der kan blive besvaret af de her dejlige folk. Godt. Jeg vil lige sige super mange tak, for jeg kan se, at lige nu der stadigvæk 12 mennesker, der ser der med. Der holder fast, trods at vi sidder her altså, og hakker i den, og faktisk ikke har ret meget fylde til 13, og de har set med hele tiden. Vi har været... Nej, nu... Vi har været nede på 11. Ja, men nu kan 11. du se den her streg her. Jeg kigger på den streg der. Svante, han viser mig. Godt lige masses, det er, bliver man ikke nødt til at komme med det konstruktive. Murstenene bag Svante er lidt tæppeagtige. Har du noget mod tæppe? I mursten, ja, vi, så skal vi, du ikke ja. Have et bygget hus, det er da helt 100. Flyt du i sådan en kasse, som... Sådan en sweatbox. Sådan en sweatbox, ja. Sådan en hotbox. Hotbox, den laves af metal, der er ingen mursten. Ja. Den bliver ikke tæppeagtig. Det bliver du glad ved, det kan jeg godt sige dig. Møgeunge. Så er det på plads også. Det var da godt nok, så fik vi det på plads. Det kan vi godt lide. Det liker lige ind på facen. Der står alle... 14, Tyskland. Jeg tror som udgangspunkt vil ideen være, vi vil gerne have flere med. Så et mål kunne være... Hvad var planen? Så det har vi sådan ungefær fundet ud af, at vi vil gerne bare vokse, ikke? Og så blive noget større, få nogle flere medlemmer, og så være nogle flere tuber, der samles i det her galaxy. Eventuelt kunne afholde et event. På den anden side, så kunne det være fedt at have et meetup i Grønland. Jo. Cash. Det må være blive... Det er jo... Det kan man ikke selv transporte udgifterne. Nej, det var så der, jeg tænkte, der kommer Galaxy ind i billedet. Yeah. Nej, det gør det så tydeligvis ikke. Det ved jeg ikke. Kom ud og se noget nyt, opleve noget, og så yeah. kan man selvfølgelig selv. Så ja, jeg ved det ikke. Der vil være rimelig lang tid i en episode at bringe besøger. Ja, men det laver det nogle gange, det er en fejl. Og det skal jeg have et billede af, det kan jeg godt sige. Prøv lige se her, det her er crazy. Så dør vi. Men det sjove er jo, at du har set med og kunne se, at den har lagt dig stabilt. Ja, så den er lige faldet ud, det er fordi, der sker et eller andet. Der er lemmings i vejen. Nå. Ja. Godt. 6 Supernova Awards show. Det har vi planer om. Det skal bare fortsætte. Det bliver tosset godt. Det bliver mega stort. Det bliver fedt. Og doner. Kom glad.
Hvor kan man finde information hen om Galaxy og Supernova? Jamen, information om Galaxy? Der har vi links nede i beskrivelsen, eller hvad? Og så var der noget med, at du snakker om hjemmesiden. Den mangler også en opdatering. Thomas, noterer du da det her? Eller er det ikke ham, der står for det? Jo, det er Thomas. jamen, vi har, hvis du vil finde mere information... Jeg er arbejdsgiver lige nu. Ja, Thomas. Men hvis du vil have mere information, så følger du bare det link, som Nightbot lige har sendt ud omkring Galaxy. Dygtig Nightbot. Som jo er til vores hjemmeside, som er galaxytv.dk. Derinde kan man finde ud af, hvem der er medlem. Og direkte link ind til vores YouTube-kanal, ikke? Jo, men de er jo på YouTube allerede. Ja, ja, men altså gerne bare for de nye, altså dem, der ikke ved det, eller dem, der fandt os ved et tilfælde, eller dem, der fandt os via et link, som aldrig har set det her før. Ja, men hvis de tænker, er her, så tryk abonner. De er jo fjollet de her to. Ja, dem skal vi ind se igen. så tryk på den der lille røde knap, hvor der står abonner. Ja, har du hørt om det før? Nej. Jeg bruger det aldrig. Jeg er bange for, at folk de gør det. Se nu, de kommer og ser mig igen, dummer. Det er du, ikke? Nej. Medlemskab. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Monetos. Monetos. Et medlemskab koster 75 kroner, og i de 75 kroner er der så fire meetups, der er... Kan jeg godt lide, at du viser hele fem? Fire. Okay. Sådan der. Og i forhold til det, så får du så den her billet her til... Der er gratis adgang til Supernova. Mhm. Der er samarbejde med Gudbjerg Hosting omkring sindssygt webhosting. Og hvad har vi mere? Så er der jo sådan set snak om det her til næste år. Meld dig ind i Galaxy, så får du det billigere i forhold til... Nej, okay. Hvad får du billigere? Det sletter bare. Du får billet til Supernova. Ja, nå, okay, jeg er jo bange for, at vi ikke må snakke om det. Jo, det må du gerne. Der er bare tit, man samtidig glemmer, at man ikke må snakke om Supernova. Jo, men det må du gerne. Det havde jeg sagt. Er du med? Så meld dig ind i Galaxy, så kan du faktisk få en hvilken som helst plads. Det er stå op, det sidder op, det er sidde ned, det ligger og... Du kan komme om bag scenen. Og så kan du få en lille mås, eller en lille klaske i måsen af mig. Man kan også blive fri. Det er firmagoder. Man kan også blive fri, og det tror jeg rigtig mange gerne vil. Jamen, så kan du bare lade være med at ligge der på baren, ikke også? Jeg siger det bare. Det er altså firmagoder. Jeg tror, Brian vil være træt, så jeg tror, vi skal til at begynde at runde af. Så tager vi det. Tidspunktet for næste gangs stream. Ja. Så er jeg ikke flere spørgsmål. Går vi live igen næste gang? Det har vi egentlig ikke fået planlagt. Nej, det har vi ikke rigtig fået planlagt, fordi vi har stadigvæk den her mystiske opfattelse af, at folk er nok bedre. Må man sige det offentligt? Så det ikke er et pur hjernespind, vi har gang i, sådan at I kommer. Øj, du triggered mig ind i det. Ej, det gjorde jeg faktisk ikke. Jeg lagde bare datoen lidt tættere på den første. Ja, for vi tænker noget omkring, at folk jo får penge til den første. Og at hvis folk skal have råd til at sende donation, så skal vi nok også være omkring den første. Omkring den første. Det giver sådan lidt mere overskud i jeres økonomi måske til at... Så jeg ved flittig. Ikke, om der egentlig kommer til... Sige bare til at være lidt mere flittig, ikke? Forhold nu, til nu, nu kigger jeg bare, men om vi egentlig næsten skal springe en hel måned over. En hel måned? Jamen det er fordi, hvis du var lige efter den første, så går du ikke andet end 14 dages tid. Nej, så tager vi den lidt længere hen, så skubber vi den uge af gangen. En uge af gangen. Skubber den en uge tidligere, så... Så det vil sige, at vi er henne omkring den 12. 12. Er I med på den 12? Smid en masse likes ind i den der fætter der. Hvad hedder den der fætter? Chatten. Ja, ind i den der fætter der. Der smider I bare en masse likes, hvis I sådan er med på det. Så lige nu, jeg vil sige, at jeg tror også, at den 12. er væsentlig bedre end den 11. Nå, men det er bare september den 11. The 9/11. Ja, ja, nej, den fangede jeg ikke lige til at starte på. Jeg stod over i Dublin dengang, det skete. Ja. Og tog det edderhug med trist. Ja, men det var et tidspring. Så lige nu hedder planen, at næste gang Brink og Brøndal går live, bliver torsdag den 12. september. Prøv at se lidt mere street ud, når du gør det. Altså, kast nogle håndtegn. Men jeg er ikke særlig street. Nej, altså, det var bare lækker. Undskyld, det var. Men nej. Som det ser ud nu, så bliver næste gang Brink og Brøndal går live torsdag den 12. september klokken 8. 20:00, for du skal ikke stå op til os om morgenen. Det gider jeg ikke. Nej, vi er ikke morgen-tv. Nej. Og så kan det også være, at hvis I simpelthen ikke kan få nok Galaxy, så kommer der også stjerne... Stjerneskud kommer i næste uge. Jeg vil arbejde på, at der måske kommer en Brink-besøger ud allerede i morgen. Say what? Så skal du... Afslør? Snas? Jamen, det bliver... Jeg har besøgt den dejlige Sebastian Sørensen. Du har besøgt den? Jeg har besøgt den. Hvad? Sebastian, han der lægges besøg ved dig i morgen. Planen er, at i morgen der kommer den... Hyggelige samtale med Sebastian, vi havde. Vi var forberedt på, jeg har siddet og kigget, men der var lidt rimelig meget fuglesang med i baggrunden. Har I siddet i haven? Ja. Nå, vi sidder ud her. Det var godt vejr, vi optog det her i sommer. Det giver sådan, altså så længe man hører stemmer, så giver det jo en fed atmosfære, men mindre du så valgte at plotte jer ind i
i en lejlighed. Ja. Det blev meget naturligt og noget, så fedt, ja. Nok. Så ja, så det kan I se frem til i morgen klokken 3-agtigt, tror jeg. Og det er så klokken 15. Klokken 15. Ikke om natten. Nej, nej. Heller ikke natdyr. Jo, det er du faktisk. Du er faktisk pænt meget natdyr. Ja. Men nej, klokken 15. Klokken 15 i morgen. Lige præcis her på Galaxies kanal, der kommer der simpelthen en gang Brink besøger. Fedt. Men vi skal simpelthen læse Mads' lille digt. Okay, har Mads lavet et helt digt? Jamen, han har jo bare bøffet Benny Andersen. Fordi det er lige ved det kort, lyngen er lang, håber på, at Svante og Brian synger en lille munter sang. Forkert. Jeg har ingen idéer til, hvad jeg gider at synge lige nu. Om lidt bliver hos stille. Om lidt er alt forbi. Fik du set det, du ville? Fik du hørt din stemme? Fordi der er ikke nogen melodier her. Det må vi lige forholde os til. Nej, det er rigtigt nok. Men jo, på den magiske måde, tænker jeg bare, vi vil stoppe os selv og sige tak, fordi I så med. Vil du afslutte på din måde, så tager jeg see you, take care, cheers. Nej, jeg tænker bare, at det har han gjort. Jeg tænker bare, at vi laver sådan et Brink og Brøndal signing off. See ya! Tusind tak, fordi du så med i det her afsnit. Åh, det er freaky. Kunne du godt lide det, og vil gerne se mere, så husk at like og subscribe til Galaxy. Tjek beskrivelsen for at finde alle vores medlemmer samt vores sociale medier. Og ellers, så ses vi bare næste gang. Det her klip her, det bliver lige uden lige ved min nære, Mike. Og det bliver simpelthen kun lige fordi jeg er færdig med at... Jeg pusser lige hans lins, sorry. Stream, det var eddermame fed. Det var en rigtig, rigtig fed oplevelse. Det var faktisk helt vildt cool. Jeg synes, det var mega nice, og det var alt muligt på en samme gang. Og jeg, som var så forbistret nervøs, før vi skulle på, kan jeg stadigvæk mærke, at det ligger nedenunder ulmer, trods at jeg har alt det her opbygget pjat i mig, som bare fuldstændig får mig helt op under loftet. Og Svante, han kan holde mig ud, så det vil sige, at vi har faktisk lavet en aftale til næste gang, og det bliver den 12. i 9. klokken 20. Og det er en torsdag, bare lige for at understrege. I tilfælde at du skulle kigge forkert i kalenderen, så er du en måned for langt frem, eller en måned for langt tilbage. En måned for langt tilbage vil være mystisk, så er det sagt. Jeg tror et eller andet sted, vi er på vej til at pakke skidtet sammen, fordi nu er jeg skal hjem, han skal seng. Ej, det skal han nok ikke, han er natmenneske. Hej. Der var han. Der var jeg. Se ham lige. Og så tager vi lige og prikker over på dig, sådan der, så kan du også lige sige hej, siger han så. Og han var helt vildt glad, og vi er ved at ryge op. Og det bliver... Jeg slipper for Brian nu, så jeg er glad. Og det mener han ikke. Jeg er utrolig glad for at have været med i det her. Jeg er utrolig glad for at have deltaget i det her. Jeg er utrolig glad for, at der kommer mere af det her, for det var faktisk en rigtig, rigtig fed oplevelse. Og herefter så begynder spørgsmålet så at stille og roligt at danne sig. Hvordan streamer man, hvordan forskellige ting og sager, og meget, meget mere vil vi komme til at svare på af mystiske spørgsmål, som man eventuelt vil sidde med derude i blandt publikum, eller også bare have derhjemme, eller et eller andet i den stil. Vi vil gøre, hvad vi kan for at være så assisterende som overhovedet muligt for alt og alle, fordi vi er hjælpsomme fyre. Så flinke og søge er vi bare. Okay, moin. For nu, se senere ned noget. Jeg skal have to hænder. Got it. Småkage, der var kamera. Ka-ching. Så vil det søster. Nej, det klipper du lige fra. Nej, den her den starter jeg op kun fordi én ting. Kan du hygge dig, Svante? Kan du hygge dig, det var super fedt. Det var fedt. Første stream. In the house. In the case. In the box. In the ghetto. In the ghetto. Ja. Og der var de håndtegn snakker om til. Som ikke er så sweet. Vi kan gøre sådan noget tegnsprog. I love you. I love you. Njom, njom. Eller. Det var den der cola, der skal lægge sig ned og sove. Holy. Yes. Me. Har jeg det hele med? Er du sød at tage en dobbelt-checker? Så prøv lige at finde min lip-lopper. Jeg har også nogle husnøgne, det er vigtigt. Ja, jeg vil sige, du har det hele. Kan den, ja. Ellers så kommer du igen hjem lidt. Hygge, Svante. Ses den dato, vi har nævnt. Ses på tanken. Eller, kan man se noget overhovedet, det der mørke? Sæt den her ned. Nej, men vi kan bare... Det er det der ved, jeg putter den her... Hey, hvad så dømmer? Jo. Jalla, habiba, jalla, habiba, jalla. Jalla. Nå, okay. Ja, vi er dem, der skrev den. Det er vist der, vi lukkede og slukkede, tror jeg. Det er vist bare det bedste.